Hvad er det her? Hvorfor ser det sådan ud? Hvor kommer det fra? Hvor kommer vi fra? Selv da jeg var barn, var jeg nysgerrig. Lysten til at lære. At grave mig ned i årtusinders lag af viden. Den har altid været der, siden jeg for første gang forvildede mig ind i en jættestue. At stille spørgsmål til verden. Over selv. Hvem er vi? Jeg er Jeanette Varberg, museumsinspektør på Moesgaard Museum. Hvor kommer jeg fra?